Jo, sønner. Har du synes set, Jax laver indsamling igen? No way, Mark. Er du født i går? Han har allerede samlet 460.000 kroner sammen. Det er vildt. Der er link til indsamlingen i beskrivelsen. Ja, og du kan lige sub til kanalen, mens du er i gang. Af på hende, der katten ud til højre. Snæv panden af. Gjert. Og Gjert, stop picking my eyes. Gjert, damn. Come on now. You believe. Come on now. Come on now. Bro, slip. Give us. Hey, det kommer til at tro det der. Today I'm getting the bed, just say that. I need to sleep good. I deserve it. Vi kan bare sove i samme seng. No. No. Rip mit subaton, Riz. Let's play it. Oh no, you have... Du læs, skriver, hvorfor gør du igen? Hauke, jeg læs... Hauke, jeg læser ikke din chat. Jeg har permban på din stream. Det har du ikke, jo. Okay. Det er aldrig, at du har permban på min stream. Hauke, jeg har permban på din stream. Luk din røv. Ja, det ved jeg ikke. Det er en af de små fisse mods, der skal have halssukker hovedet. Altså, de sidder og pømper mig. Luk din røv. Kig din fucking lort. Altså, jeg er da pisse lækker. Nej, du skal ikke sidde og sige til mig, ja, jeg er pømper. Nej, du skal ikke fucking sidde og spørge mig. Du skal ikke sidde og spørge mig, hvem der har øget, som jeg vil. Luk din røv, som om jeg kan se det. Som om jeg kan se det. Jeg spørger dig, hvem har givet dig pømper? Åh, det ved jeg ikke. Men Hauke, det kan du selv se. Ej, skat, seriøst. Kør nu! Slap af! Nej, du ødelægger bilen! Jeg kører i stedet. Jeg ramte bare en pind! Nej, jeg kører i stedet. Det der, det er fandme for meget. Ej, det gør jeg sgu da ikke. Nej, det kan man sgu ikke. Jo, det kan jeg love dig for, du kan. Ej, nu stop nu seriøst. Ej, du kan simpelthen ikke sige noget til, at du ridser bilen. Hvad? Sæt dig nu ind i bilen seriøst. Nej, styr dig seriøst. Ej, det er for vildt. Fuck, din lortepinde rammer. Gør du slappe af? Jeg skulle ikke dreje. Fordi den er så fucking beskidt, så ja. Jeg vil gerne se dem efter dig. Ja. Så, hvor er de her? Ja, det ved du jo ikke. Du kan jo ikke se det i lampen, eller hvad? Nej, jeg kan ikke se den. Jo. Der ikke er noget. Se hernede og der. Nej. Prøv at se der, skat. Det. Ej, jo. Kig nu seriøst her. Hun var samme krans. Krøjs. Men fordi hun prøvede på mig, så blev andre drenge så på hende. Du siger bare nogle andre navne her. Hun prøvede mig, fordi jeg var den flotteste fyr. Så blev hun relevant i livet. Hun er den eneste pige her, der blev relevant, fordi andre store streamere snakker om hende. Og så skal hun lære det. Og det er fucking kæft, din fucking lille killing. Aldrig nogensinde nævnt. Hauke. Jamen, det er så meget, hallo! Hvad fanden det for noget lort at sidde i bil, folk? Nej, du skal lukke din fucking røv. Hvad fanden det for noget bil? Det er det største lort, jeg nogensinde har hørt. Lak han der, mand. Jeg er lukket røven i fucking fisse ud i chatten. Du skal aldrig nogensinde sidde og call mit navn ud for at være sammen med en som DC. Det mener da. Så brækker jeg nakken på dig. Jeg er band mig i små fisser ind i jeres lorte chat, mand. Jeg kunne ikke være... Nej, fuck dig. Jeg har fået det klip der. Har kunnet passe på. I think we should play some sleeping songs so we get in the mood to sleep. You feel me? You guys need to go to sleep. Oh my god! No! This guy. Oh my god. There is something on the terrace. Can you go there? Altanen. The terrace. Yeah. The terrace. Out on the terrace. Why? Be there. I'm coming in 30 minutes. Okay. No, 30 seconds. 30 minutes. No, 30 seconds. If you go over there. What are you doing? Nothing. Don't come closer. You go over there. What do you mean, Duncan? You're scaring me. Shush.
shit in the bed. Nej! Fight! Fight, fight, fight! Did you shit? In the bed? That's fucking gross. That is disgusting. Er I klar? Puto! Hvem kommer først i sengen? 2, 1. Ej, det er du faktisk, ja. Du behøver ikke gøre det selv, jeg har, skat. Nej. Hvad? Men du parrede på mig, men så skål. Nej, det kommer jo an på situationen. Nej, skål. Det kommer an på situationen. Om det skal være sådan noget hurtigt noget, eller vi faktisk har tid til det. Hvis det er sådan noget hurtigt noget, er det så mig eller hvad? Kommer an på, hvor det er, og sådan. Det er, jeg er nok den, der... Om de... Ja, ej. I'm scared of doing something when I cut it. Because it only cuts this one, but it doesn't cut this one. You. What are you laughing at? Skating noget. Jeg har forsikring på, at jeg ikke så meget der. Fuck, jeg skal ikke se. Det er perfekt. Ja. Det er perfekt, Paul. Yeah, me to cat, meow, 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 meow. Sådan, Paul. Sådan, Paul. Hvordan smagte det? Har du lyst til mere? Pate. Du har ikke lyst til mere? Mundo. Bonita. Bonita el mundo. Jimmy is la más bonita el mundo. Yeah! Donetos, los monetos! Kom nu, chat! Kom nu! Jeg stiger afsted. What did I say? That I'm streaming. Are we streaming? Mm-hmm. Ah. Mm-hmm. Hvis jeg kunne spansk i et andet liv. Jo, hvis jeg kunne lære tysk. Bare ikke så længe jeg er i live. Rosalie, hun har den største røv i verden. Hvad sagde jeg? You didn't lie. Ja, det går jeg finde på. Det ved jeg ikke. Jeg står ham. Jeg er lækker. Et OP, et OP. Main sidste. Fuck! Hvor er det sødt i hovedet, mand! Det er så latterligt, at vi skal sidde og spille, hvor der er fucking delay legit. Det er så langt ude, mand. Må komme ind. Ud der, ud der. Ud. Oh no. Fuck, hvor du heller. Ja. Blot. Lol. Vandrer til... Sæt, sæt jer, sæt jer. Det. Okay.